Okay, og velkommen tilbage, tror jeg. Hvis I har set nogle af mine tidligere videoer, skal vi kigge på Pokémon igen en dag. Battles. Vi skal kigge på nogle shiny kort og en hel masse andre ting. Som en Evolution Mewtwo. Ja, jeg finder i UA og fuld af trainer, så alt muligt throwback. Andre kort. Og jeg tror, vi starter med. Starter med min map, der har vi Jumbo-kort. Ven map, shiny. Det der. Ja, jeg kan ikke engang udtale Crobat. Jeg vil finde den her Crabattle. Og så har vi en V-Max. Har vi, og jeg sender måske giveaways. En giveaway på den her. Og en giveaway på, lad os se, skal du finde den næste kort. Jeg giver en giveaway, bror. Jeg giver en giveaway på hver video. Så den her giver jeg giveaway, bare skriver jeres adresse, og så sender den. I må også gerne til en Pokémon pakker til mig, og så skal vi lave en video med det. Så ja. Så har vi en very shiny Crobat. Har vi den her? Okay, bare for sjov. Så har vi en very much shiny Crobat. Jeg kan ikke selv finde mig i dag. Og så har vi den her i V-Max, som jeg også har i V-kort og i normale kort for. Hold over alt det der. Så har vi en Vanderboom. Nu har vi en V-Max Shiny Vanderboom. Boom. Så har vi den her. Og jeg ved ikke om der er nogen, jeg har set den her før. Og så har vi også to coins. Og så har vi Mew Evolutions. Jeg tager lige de tre kort, der sidder herude. For man kan jo være heldig at få en Hello, Mew, eller sådan noget shit, hvad det nu hedder. Har vi alle måder af den? Jamen, det er jo fedt. Så det er jo bare om at... Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre med dem, men... Hvis I vil have en video, hvor jeg åbner pakker eller sådan noget, så skriver I lige i kommentarerne og giver et like og husk at følge og subscribe og det hele. Hvis jeg kan få de her lortekort ned. Så vi giver en GV Max giveaway hver video. Eller noget andet, der er lidt bedre og lidt værre for jer i den. Vi siger 60.000.
Vi starter med lille 100 subscribers. Ej, men 100 likes. Så giver jeg en Remax Rainbow i næste video. Og det mener jeg. Så har vi også en Celebi, en af de her sataner. Og den der lille lort. Og hvis I ved, hvor jeg spiser det her brød fra, så er det lille i næsler. Og så har vi fandme stein med os, den her. Og den her. Det er de færreste VMX, der kommer i lommer. Nu skal vi videre til de sygekort. Boom. Eller mere syge. Kaching, jeg giver en. Og lad os sige, hvis I rammer, vi rammer 100 subscribers på den her video, hvis vi får 100 likes på den her video, og 200 likes, så giver jeg et rainbow card, og 4 VMAX is out, look at this brother. Og mere af dem giver jeg ud, hvis vi får, lad os sige, 300 for så mange. Så giver jeg så mange i den næste video. Og hvis jeg vil bevis på en VMAX Rainbow, så kommer det her. Jeg skal lige finde det, for jeg har simpelthen så mange kort, at jeg ikke aner, hvor jeg lægger dem. Bogstaveligt talt. Pikachu. Jeg må stå noget i kommentaren, hvis det skal være en rainbow. Rainbow, eller om det skal være en Pikachu VMAX Rainbow. Ikke en VMAX Rainbow, men... Eller skal det være en Snorlax VMAX, eller en Rainbow VMAX, eller bare en Pikachu. Eller ikke bare, men det er en VMAX Zone. Jeg kan lige se den her side. Det er jo sygt fedt. Og måske giver jeg endnu et giveaway ude i beskrivelsen. Bare skriv en kommentar nede i beskrivelsen. Altså en VMAX eller en Mewtwo og Mewtag Team. Kæft, det smager godt. Jeg vil gerne give den her VMAX Rainbow ud, hvis vi rammer så mange. Wow, tænker jeg nok. Tænker jeg, fuck ja, det giver jeg. Hvis vi rammer lige præcis så mange, så giver jeg det fandme. Så ja. Det var for dagens video, tror jeg.